بسم الله الرحمن الرحيم. الثالث تنصلي فندمنتي أكن تين بروفيت. هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم. هن محمد سن عبد الله سما سن عبد المطلب سما سن هاشم. رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد صلى الله عليه وسلم سناو تي أبا بدأ هن سناو تي محمد السفلي أول محمد تبسوة إنت بيا بريست إنت يا بريست إيغاس تي هي ناو تي تو فسكيلي هولنينغ تي دي بلان علماء بلان تلارة. Den ene holdning, det er, at der er ikke nogen før vores elskede profet, der blev kaldt for Muhammad. Han var den første, der blev kaldt for Muhammad. Man plejede at navngive med Ahmed eller Hamad eller lignende, som stammer fra Alhamd, at prise. Men ordet Muhammad var der ikke nogen, der blev kaldt før Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Andre ulama og lærte, de mener, at det her navn, det var, det fandtes blandt araberne, også før Rasul sallallahu alaihi wasallam, men det var meget sjældent. Der var måske kun to eller tre personer før Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, der blev kaldt for hvad? Muhammad. Og hvis man kigger på historiebøgerne, så vil man kunne finde, at der var nogen før Rasul sallallahu alaihi wasallam, der blev kaldt for Muhammad, men det var rigtig få personer, der blev kaldt for Muhammad. Så Muhammad, det er hvad? Det betyder, en der bliver prist på grund af hans mange gode handlinger, hans mange gode egenskaber. Derfor er han berettiget til at blive prist. Og det er det, som Abu Talib, hans onkel, han sagde, at hans onkel, han sagde, Abu Talib, وَشَقَّلَهُ مِنْ إِسْمِهِ لِيُجِلَّهُ وَشُقَّلَهُ مِنْ إِسْمِهِ لِيُجِلَّهُ. Han har taget udgangspunkt i hans navn. Yani han har sagt, at det her, det er hvem? Det er profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Han har sagt, at det er hvem? Vores elskede profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala, han har ophøjet ham. وَشُقَّلَهُ min ismihi liyujillahu, hans navn er blevet taget fra Allahs navn. Allah subhanahu wa ta'alas navn, det er Al-Hamid, en der bliver prist. Ligeledes profet Muhammad sallallahu alaihi wasallams navn, det er hvad? Muhammad. Muhammad betyder en der bliver prist. Så han har taget hans navn fra hans navn. For dhul arshi mahmudun, wa hadha muhammadu. Dhul arshi, hvem er dhul arshi? Dhul arsh, ham som der er på tronen. Hvem er på tronen? Det er Allah subhanahu wa ta'ala. Dhul arsh mahmudun, ham som der er på tronen, han bliver prist. Wahada muhammadun. Og det her, det er hvem? Muhammad sallallahu alaihi wasallam, som også er prist. Så Allah subhanahu wa ta'ala, han er prist. Han bliver prist på grund af hans gode handlinger og egenskaber og navn. Og han er skaberen, og han har givet os alt. Derfor man priser ham, Allah subhanahu wa ta'ala. Og ligeledes, så priser man Muhammad sallallahu alaihi wasallam på grund af hans gode handlinger, og gode gerninger, gode egenskaber, som vores elskede profet sallallahu alaihi wasallam, han kom med. Og det var hans onkel, der gav ham det her navn. Hvorfor gav ham navnet Muhammad? Fordi han har håb i, at han bliver en, der bliver prist. Han havde håb i, at han bliver prist. Vi kalder noget på arabisk, som hedder tafa'ul. Hvad betyder tafa'ul? Tafa'ul, det er, at man håber i noget godt. Så før islam også, man plejede at håbe i noget godt ved navnene og andre ting. For eksempel, man plejer at give en navn, som hedder Khalid. Khalid betyder en, der er fra evighed.
Ja, man havde håb i, at han bliver her i lang tid. Det er derfor, man siger ham for. Man sagde, at det er Khalid. Man plejer at kalde sine børn Asi. Hvad betyder Asi? En, der går imod. En, der går imod sin fjender. Man plejer at kalde ham for Sakhar. Sakhar betyder sten. Ikke også? Som en barn bliver rigtig hård mand. Ægte mand. Det er derfor, man plejer at kalde ham i gamle dage for Sakhar. Sten. Yani en rigtig hård mand. Ægte mand, yani, som de siger. Og ligeledes havde hans onkel, hans farfar, som hed Abdul Muttalib. Rasul sallallahu alaihi wasallam, som farfar hed hvad? Abdul Muttalib. Han havde håb i, at profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ville være en, der bliver prist. Det er derfor, han kaldte ham for hvad? Muhammad. Og det, som hans onkel havde håbet på, at han ville være en, der bliver prist. Og det er præcis det, der skete. At Allah subhanahu wa ta'ala sendte ham som den sidste profet ud af alle profeter og den bedste menneske. Det er derfor, Rasul sallallahu alaihi wasallam blev profet, og han blev prist på grund af hans profeti. På grund af, at han var sendebud. Det er derfor, han blev kaldt for Muhammad. Muhammad ibn Abdullah bin Abd al-Muttalib bin Hashim al-Qurashi. Quraysh, Rasul sallallahu alaihi wasallam stammer fra en Rasul sallallahu alaihi wasallam kom fra en stamme, der blev kaldt for Quraysh. Quraysh. Og Quraysh, det var nogle af de bedste arabiske stammer, der findes. Og den bedste arabiske stamme, der var. Og det er også det, som Rasul sallallahu alaihi wasallam, han har fortalt os, at inna Allah astafa kanana min walad Ismail. Allah subhanahu wa ta'ala, han har udvalgt en stamme kanana fra Ismail alaihi salams efterkom. Yani det er udvalgt. Og så har han udvalgt wastafa quraishan min kinana. Og så har han udvalgt Quraysh fra Kinana. Og så har han astafa min Quraysh bani Hashim. Og Hashims sønner. Og Hashims stamme blev udvalgt blandt Quraysh. Wastafani min bani Hashim. Og han har valgt mig blandt alle Hashims sønner. Så Rasul sallallahu alaihi wasallam, som der står i en hadith, som er svært, at ana khiyarum min khiyarim min khiyar, jeg er den bedste blandt bedste blandt bedste. Sallallahu alaihi wasallam. Selvom hadith er svært, men mening, den er korrekt. At Rasul sallallahu alaihi wasallam, han var blandt de bedste af arabiske stammer, og den bedste stamme blandt Ismail alaihi salams efterkom. Sallallahu alaihi wasallam. Og Quraysh stamme, det var blandt araber, vi kalder for arab. Men araber er to former, to slags araber. Noget vi kalder for arab, araber, og noget vi kalder for arab, musta'araber. Araber, det er nogle ægte arabiske stammer. Og man siger, at araber, de forsvandt med tiden, undtagen al-Qahtan. Qahtan er den eneste stamme, der blev tilbage af de ægte araber, som var i Yemen. Og til i dag findes de både i Yemen og Jazira Arabia. Og musta'ariba, det er dem, som ikke var oprigtige araber, men de blev til araber. Fordi deres oprigtige modersmål, eller den oprigtige sprog, den forsvandt, og de begyndte at tale kun arabisk. Så dem kalder vi for musta'araba. Og de fleste af arabiske, kan man sige, stammer, de er musta'araba. De er ikke oprigtige fra arabiske stammer, men de blev til arabiske stammer. Og derfor, Rasul sallallahu alaihi wasallam, han fortalte os omkring de her musta'araba, dem som blev til araber, at awwal man futiqa lisanuhu bil arabiyya, arabiyyat al-fusha, Ismail alaihi salam.
Den allerførste, der talte den tydelige og klare arabisk sprog, al-Fusha, det var Ismail alayhi salam. Den allerførste, der talte al-Fusha, det var hvem? Ismail alayhi salam. Så Ismail alayhi salam, som vi ved, at han var ikke oprigtig fra den arabiske halvø, og det var Ibrahim alayhi salam heller ikke. De var udefra, men Ibrahim alayhi salam, han kom med Ismail og hans mor til Mekka. Mekka al-Mukarrama. Og han levede i Mekka al-Mukarrama. Og lærte de nogle andre stammer at kende. Og Ismail alayhi salam begyndte at tale arabisk. Og derfor Rasulullah alayhi wa sallam fortalt os, at det her, det er den allerførste, der talte arabisk, tydelig arabisk, det var Ismail alayhi salam. Selvom de ikke var oprigtige arabiske fra de arabiske stammer, men de blev til araber på grund af at de var dem, som ændrede deres sprog og deres kultur, og de blev til araber. Og araber, hvor stammer de fra? De stammer fra Ismail bin Ibrahim al-Khalil. Efterkom. Yani, de stammer fra hvem? Ismails efterkom. Ismail, hvem er Ismail? Det er søn af profet Ibrahim alayhi salam. Og som vi ved, at næsten alle arabiske stammer, der findes i dag, også i gamle dage, om det var Quraysh, det var Hudayl, det var Bani Tamim, eller Daws, eller hvem nu det var, alle de her arabiske stammer, deres oprindelighed, det er Ismail alayhi salam. Ismail alayhi salam er da alle de her stammers fader. Og Ibrahim alayhi salam, hans søn, han havde to sønner. Den ene hed hvad? Ismail, og den anden hed hvad? Ishaq. Ishaqs efterkom, det blev hvem? Bani Israel, Jakob. Og fra ham kom der Bani Israel. Og Ismail, hans efterkom, det blev hvem? Araber. Arab. Musta'araber, som vi kalder. Så derfor, så kender man faktisk Rasulullah sallallahu alaihi wa sallams nasab. Nasab er hvad? Afstamning. Hans slægtning. Hvor han stammer fra? Muhammad ibn Abdullah, bin Abdul Muttalib, bin Hashim, bin Abdul Munaf, bin Abdul Manaf, bin Qusay, bin Kilab, bin Murwa, bin Ka'b, bin Lu'ay, bin Ghalib, bin Fihr, bin Malik, بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مضر بن نزار بن معد بن عدنان تي عدنان تا ألسم إيني أمكين أتيها تي رسول الله عليه وسلم سبال فميلي تخي إيقاس أو إفت عدنان سا أرى تي إسماعيل أو إبراهيم عليه السلام تا أرى أؤيني هذا ودن هم تنها stam, at den holder. Der er nogle uenigheder selvfølgelig. Men derfra til Adam alayhi salam, der er 100% sikker på, at man har mistet den silsila og den tråd, der var til Adam alayhi salam. Men til Adnan har alle som enige omkring Rasul sallallahu alayhi wa sallams stam. Og der er rigtig mange forskellige arabiske stammer og arabiske folk. Rasul sallallahu alaihi wa sallam blev nedsendt og udvalgt blandt de her araber, som Allah subhanahu wa ta'ala har gentagne gange sagt i Quran og fortalt os, لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَؤُوفٌ رَحِيمٌ لَقَدْ جَاءَكُمْ سَنْلِ تَأَكْوَمَ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَتَّكَوَمَ إِنْ رَسُولُ بْلَنْيَا. Yani, en der har den samme afkomst, og en, der er blandt de arabiske stammer. Og Allah subhanahu wa ta'ala har sagt, لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِّنْ أَنفُسِهِمْ. Yani Allah subhanahu wa ta'ala nedsend et sendebud blandt dem, fra dem, blandt dem. Ikke også? Og lignende ayat, der er rigtig mange ayat, der viser os, at Rasul sallallahu alaihi wa sallam, han var blandt de folk,
Han blev nedsendt til. Og det var hvem? Arab. Så Rasul sallallahu alaihi wa sallam, han var søn af hvem? Abdullah. Og Abdullah stammer fra hvem? Hvems afkomst? Ja, Abdul Muttalib selvfølgelig, men jeg sagde, at det var Ismails afkomst, ikke også? Så Ismail er den højeste, og Abdullah er den laveste, ikke også? Så direkte fader, det er hvem? Abdullah. Og indirekte fader, det er hvem? Ismail. Og begge to, både Abdullah og Ismail, det kalder vi for dhabih. Hvad betyder dhabih? Ja? En, der bliver offret. Nogen, der bliver offret og slagtet. Det kalder vi for hvad? Dhabih. Så derfor en hadith, selvom den sanad, den er svag, hvor Rasul sallallahu alaihi wasallam, han siger, Ana ibn dhabihain. Jeg er søn af to slagtet eller to offret. Yani, Abdullah og Ismail. Abdullah, yani, det er en beretning, som er svag, men den er meget berømt. Det er, at, som I har garanteret læst og hørt, at Rasul sallallahu alaihi wasallams farfar havde Abdul Muttalib. Han sagde, at hvis jeg får sønner, så vil jeg ofre en. Så derfor, da han fik den sidste søn, Abdullah, så havde de lavet lodtrækningen, hvem der skulle slagtes. Så kom der hele tiden Abdullahs navn. Så blev der fortalt til ham, at i stedet for at slagte ham, så skal du ofre og slagte 100 kameler. Og det er det, som hans farfar han gjorde. Så derfor Abdullah blev kaldt for Dhabih. Og ligeledes Ismail alaihi salam, han blev også kaldt for Dhabih. Hvorfor? Fordi det var ham, hans far Ibrahim alaihi salam, så i drøm. Hvor den her historie er meget berømt, da han så i drømmen, og Anbiya alaihi salams drøm, det plejer at være hvad? Wahi, åbenbaring. Selv deres drøm, det plejer at være hvad? Åbenbaring. Så han sagde til sin søn, Ya bunayya, inni ara fil manam, anni adbahuka, fandur, mada tara. Og min søn, jeg ser i min drøm, jeg slagter dig, jeg offrer dig. Hvad synes du omkring det? Subhanallah. Yani Ismail alaihi salam, han tøvede ikke en eneste sekund. Han sagde, at han underkastede sig Allah, og han adlydede til Allahs hukm. Og han sagde til sin far, at gør hvad du har lyst til. Hvis det er en hukm for Allah, så du skal gøre det. Nogen af religioner, de prøver på at påstå, at Ishaq alaihi salam, det var ham, som var dhabih. Men det i virkeligheden, det passer ikke. Fordi der er rigtig mange historiske facts, der viser, at det var Ismail alaihi salam. Blandt andet al-Quran al-Karim. Hvor Allah subhanahu wa ta'ala, han nævner i Quran al-Karim, i surah Safat, hvor han siger, فَبَشَّرْنَاهُ بِغُلَامٍ حَلِيمٍ. Og vi gav ham en god nyhed omkring en meget blød søn. Og når Allah subhanahu wa ta'ala, han nævner, بشرناه بغلام حليم سمينا هن إسماعيل عليه السلام فلما بلغ معه سعيا قال يا بني إني أرى في المنام تهن بيكون أركو هن بلو استوى طعي سهن أتياسية هي من طعم فسنستو أم كنتي أسا إفتتي الله سبحانه وتعالى نيوت Ismail, så har han nævnt senere hen, وَبَارَقْنَا عَلَيْهِ وَعَلَىٰ إِسْحَاقِ. Og vi har givet velsignelse til ham, yani, til Ismail, og vi har givet velsignelse til Ishaq. Det her, den her ayah, den viser, at ham, yani, Ismail, var en anden person, og Ishaq, han var en anden person. Så derfor kan man ikke påstå, at Ishaq var den person, der blev offret. Men det var Ismail, alaihi salam. Selv rigtig mange tafsirbøger desværre begyndte at nævne de her beretninger, at det var Ishaq, der blev offret.
Men i virkeligheden kan man se meget tydeligt fra Al-Quran Al-Karim, at det var hvem? Ismail, der blev offret, og ikke Ishaq. Og det var ham, som underkastede Allah subhanahu wa ta'alas ordre, uden at tvivle. Og Sheikh Rahimahullah, han skriver, وَالْعَرَبُ مِنْ ذُرِّيَةِ إِسْمَعِيلِ. Og araber, de stammer fra Ismail alayhi salams efterkom. Og Ismail er hvem? Ibrahim alayhi salams søn, al-Khalil, ven. Og må Allah subhanahu wa ta'ala velsignelse være med ham og på vores elskede profet sallallahu alayhi wa sallam. Og hvordan ved vi, at Khalil, det er en tæt person, tæt ven. Allah subhanahu wa ta'ala har taget Ibrahim alayhi salam som en tæt ven. Yani, hvordan kan det være? Allah subhanahu wa ta'ala, han siger i surat al-Nisa, وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا. Allah subhanahu wa ta'ala har taget Ibrahim alayhi salam som Khalil. Og Allah subhanahu wa ta'ala har taget Musa alayhi salam som Kalim. Yani, Kalim, en der bliver talt med, en der har talt med Allah. Så Ibrahim, han var Khalil, og Musa alayhi salam, han var hvad? Kalim. Og vores elskede profet sallallahu alayhi wa sallam, han samlede mellem de begge ting. Han havde en rigtig, rigtig høj status. Han var både Allahs khalil, og han var også en kalim, hvor Allah subhanahu wa ta'ala har talt med Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam direkte, da han var i mi'raj. Så Ibrahim alayhi salam var khalil, en der var tæt på Allah. Hvorfor ikke? Han var blandt ulul azm min ar-rusul. Ulul azm er profeter. Hvad er ulul azm? Det er de fem højstående profeter, der havde en fast beslutning, som Allah subhanahu wa ta'ala har givet dem den højeste rang og status. Og de her fem profeter er hvem? Nuh, Musa, Ibrahim, Isa og vores elskede profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Det kender vi for ulul azm. Så Ibrahim alayhi salam, det var hans søn Ismail, og fra Ismail alayhi salam, så kom der de arabiske stammer, blandt andet vores elskede profet sallallahu alayhi wa sallam. وله من العمر 63 سنة. Rasul sallallahu alayhi wa sallam, han blev hvor mange år? 63 år. Yani, fra hans fødsel til hans død, der var gået 63 år. Og Rasul sallallahu alayhi wa sallam blev født. Hvornår blev han født? Et år, som vi kalder for Amul Fil. Amul Fil. Hvad betyder Amul Fil? Det betyder elefantens år. Hvorfor kaldte man det elefantens år? Det er fordi Abraha al-Ashram, han havde hørt omkring Kaaba, at folk kom til Kaaba, og de tilbad den, og de respekterede den. De kom der og lavede tawaf, deres hajj, deres umra der. Han blev jaloux. Han sagde, jeg bygger en af de bedste steder, som folk skal komme til og lave hajj til og valfart til. Og så lavede han en kæmpe stor tempel eller en kirke. Og så var der en af de her araber, der kom og lavede, hvad han lavede i den her. Så blev han rigtig vred og sur. Så ville han rive Kaaba al-Musharrafa ned. Så kom han med sin kæmpe store hær af elefanter og andre stammer og alt, hvad han havde for at nedlægge Kaaba. Men hvad skete der? Allah subhanahu wa ta'ala beskyttede. Ligesom Rasul sallallahu alaihi wa sallam, hans farfar, han sagde, inna lilbeyti rabban yahmi. Sandelig til hans hus er der en rab, han vil beskytte den. Der er en herre, han vil beskytte den. Og sandelig Allah subhanahu wa ta'ala beskyttede al-Ka'ba al-Musharrafa. Alt sammen løb væk. Alt sammen blev bange for, at hvem kan modstå den her kæmpe store herre. Der er ingen nogen, der kan modstå den. Og derfor de løb deres vej. Men Allah subhanahu wa ta'ala sendte triran ababil. Små fugle. Fugle, der bliver kaldt for ababil. Det er derfor Allah subhanahu wa ta'ala nedsendte den her sura. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ser du ikke, hvad Allah subhanahu wa ta'ala gjorde med folk med elefanter?
أَلَمْ يَجْعَلْ كَيْدَهُمْ فِي تَضْلِيلٍ. Allah subhanahu wa ta'ala ikke intetgjort deres plan. فَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلٍ. Allah subhanahu wa ta'ala sendte små fugle, subhanallah. Tænk på kæmpe elefanter og kæmpe her, store her, men små fugle kom med nogle sten, kastede på den, den ramte dem, og så var de færdige. Subhanallah. Rasul sallallahu alaihi wasallam blev født hvilken år? Elefantens år. Og man plejer at kalde de forskellige år med de forskellige navn på grund af den største begivenhed, der skete i det år. Så det år, så kom der folk med elefanter. Det er derfor, man kaldte det for Amul Fil. Og Rasul sallallahu alaihi wasallam levede i Mekka i 40 år. Og derefter blev han nedsendt som profet. Og derefter som et sendebud. Først som en nabi, og derefter som rasul. Og efter han blev nedsendt som en profet og sendebud, efter 10 år, så fik han al-mi'raj. Mi'raj, han blev løftet op til himlen. Og efter al-mi'raj, hans rejse op i himlen, så blev han i Mekka i 3 år, så lavede han hijra til al-Madinat al-Munawwara. Og i Madinat al-Munawwara, der boede han i 10 år. Så 10 år, hvad hedder det, i Medina, og 3 år efter han blev løftet op, det er 13, og 10 år før det i Mekka, det er hvor mange? 23 år. Og 40 år før det, det er hvor mange? Det er 63 år. Det var Rasul sallallahu alaihi wa sallams liv. Så det er derfor, Sheikh rahimahullah, han skriver, وَمِنْهَا أَرْبَعُونَ قَبْلَ النُّبُوَّةِ. Før år var før han blev profet. Rasul sallallahu alaihi wa sallam blev profet efter 40 år. Og 23 nabiyun wa rasula, og 23 år var det, mens han var profet og sendebud. Og nogen af lærte, de mener, at Rasul sallallahu alaihi wa sallam efter 40 år, de første 3 år, der var han kun nabi, yani profet, og de sidste 20 år, der var han rasul, sendebud. Sheikh rahimahullah, han skriver, wa nubbi'a bi iqra, han blev profet med iqra, og han blev sendebud med al-muddathir. Det vil sige, at Rasul sallallahu alaihi wasallam efter 40 år, han blev profet med at han fik åbenbaring af Iqra, yani surat Iqra. Og derefter noget tid, så blev han et sendebud, da han fik åbenbaring af surat al-Muddathir. Ya ayyuhal al-Muddathir, qum fa'anthir. Wa nubbi'a, altså det er begge to, det er korrekt, enten med hamza eller med ja. Det er to forskellige qiraat. Den ene qiraat, det er Hafs, den anden er Nafi'as qiraat. Begge qiraat er korrekt. Ya ayyuhan nabi. Eller ya ayyuhan nabi. Begge to er korrekt. Så nubbi'a bi iqra, han blev profet med iqra. Hvad er an-nabi? An-nabi, ordet det betyder noget, der er forhøjet. Og an-nabi, hans status hos Allah subhanahu wa ta'ala er forhøjet. Det er derfor, man kalder ham for an-nabi. Eller an-nabi, det kan også stamme fra naba. Naba, det betyder at fortælle noget, fordi han fik åbenbaring fra Allah subhanahu wa ta'ala. Det er derfor, man kalder ham for an-nabi. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han har nedsendt Rasul sallallahu alaihi wa sallam som et sendebud og profet i 23 år. Jeg ved ikke, om vi har talt omkring det før, hvad forskel mellem en nabi og en rasul det er. Hvad betyder en nabi, og hvad betyder en rasul? En nabi oversætter vi med profet, og rasul det oversætter vi med hvad? Sendebud.
Eller budbringer, for den sags skyld. Så ordet Nabi og Rasul, forskel på det, det er, at ordet Nabi, det er den, som Allah subhanahu wa ta'ala nedsender åbenbaring til, wahi til. Men han bliver ikke beordret til at levere den videre. Eller han bliver beordret til at levere den videre til nogle folk, der er enige med ham, der ikke går imod. Eller hvis han leverer den videre, så gør han for fra sin egen side. Det er velset for ham at levere budskabet videre, men det er ikke obligatorisk for ham at levere den videre. Det kalder vi for an-nabi. Det er derfor de siger at nubbi bi iqra, da han fik nedsendt iqra, der blev han nabi. Og Rasul, det betyder, at han er blevet beordret, hvis den her profet bliver beordret til at lade være budskab videre til folk, der er imod ham. Folk, der ikke accepterer budskabet, det kalder vi for sendebud af Rasul. Så forskel på Nabi og Rasul, det er, at Nabi bliver sendt til folk, der er enige med ham. Han er ikke, det er ikke obligatorisk for ham at levere det budskab videre. Hvorimod er Rasul, det er obligatorisk for ham at levere budskab videre. Og til folk, der er uenige med ham, der går imod ham, der bekæmper ham. Det er det, der er forskel på Nabi og Rasul. Så Rasul sallallahu alaihi wasallam, han blev Nabi med at få åbenbaring af Iqra. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Det allerførste åbenbaring og wahi, der kom til Rasul sallallahu alaihi wasallam, det var hvad? Iqra. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Læs med de herres navn, som har skabt. Og det er en meget berømt hadith af Sayyidina Aisha radiyallahu ta'ala anha, at det er en af de første hadith i al-Bukhari også. أول ما بعث به الرسول صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصالحة. Den allerførste form for åbenbaring og wahi Rasul sallallahu alaihi wasallam fik, det var de gode drøm og de oprigtige drøm. فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح. Han plejede at se en drøm, så skete der præcis det, som om det skete i åbenlyst om dagen. Thumma hubbiba ilayhi al-khala, så kom han til elske at være alene. Han plejer at gå til Ghar Hira, en hul som hedder Hira i et bjerg Jabal al-Nur, der hedder al-Nur. Wa hubbiba ilayhi al-khala fa kana yatahannath, han plejer at gå der og lave ibadah. Yatahannath betyder at han plejer at tilbede Allah. Hvordan plejer han at tilbede Allah? En af de tilbedelser, det er, at man kigger på, hvem har skabt jorden. At man laver tadabbur, man laver tafakkur. Og nogle nætter, han plejer at være der. Indtil, da engel Jibril, han kom til ham, og sagde til ham, Iqra, læs. Så Rasul sallallahu alaihi wasallam, han sagde, ma ana biqari. Jeg kan ikke læse. Det er ikke fordi Rasul sallallahu alaihi wasallam, han nægtede det, som han fortæller ham. Nej, Rasul sallallahu alaihi wasallam vil fortælle ham, at jeg er ikke en person, der har lært at læse. Fordi Rasul sallallahu alaihi wasallam troede, at han bliver beordret til at læse noget, der er skrevet ned. Så derfor Rasul sallallahu alaihi wasallam, han sagde, ma ana biqari, jeg kan ikke læse. Derfor, så Jibril, han tog fat i ham hårdt og gav ham slip. Det gjorde han anden gang og tredje gang. Da Rasul sallallahu alaihi wasallam sagde tredje gang, ma ana biqari, jeg kan ikke læse, så kom han med åbenbaring, iqra bismi rabbika alladhi khalaq al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam. De første fire ayat fra sura al-qalam ila 'alaq. Rasul sallallahu alaihi wasallam fik den her åbenbaring fra Ghar Hira. Han rystede. Han kom tilbage til Khadija. Khadija var hvem? Hans kone og den allerførste hustru. Så han kom til hende, og han fortalte hende, at det her, det er sket med mig i Ghar al-Hira.
hun say, subhanAllah, in cloak vin, hun say, wallah, kalla, wallah, la yakhzik. Det kan aldrig ske. Allah subhanahu wa ta'ala vil aldrig nedgøre dig. Fordi hun nævnte alle de gode ting, som Rasul sallallahu alaihi wa sallam plejede at udføre og gøre. Hun plejede at sige, at du innaka la tahmilul kal, du bærer byrde, wa du'inu ala nawa'ib al-khayr, og alle gode ting og gerninger, du hjælper, og du er en del af, wa tasilul rahim, og du samler familiebånden, osv. osv. Så sagde hun, at lad os gå til min onkel, som hed Waraqa bin Nawfal. Waraqa bin Nawfal, det var en vis mand, der levede i Mekka. Der blev sagt, at han var enten på Nasraniya, kristendom, eller han var på Dinul Fitra, wallahu a'lam. Så da han hørte den her nyhed, så sagde han, hada huwa namus. Namus, det er hvem? Jibril, engel, der plejer at komme til. Der er engel af wahi, åbenbaring. Han plejer at komme til de forskellige profeter med åbenbaring fra Allah subhanahu wa ta'ala. Og det er en namus, der er kommet til ham. Og så sagde han, jeg vil ønske, jeg lever til det tidspunkt, hvor din folk vil smide dig ud af Mekka. Subhanallah. Rasul sallallahu alaihi wa sallam blev forbavset. Han sagde, awa mukhrijiyahum? Vil de virkelig smide mig ud af Mekka? Sagde han, at der er ingen før dig, der kommer det her med det her budskab fra Allah, men folk er gået imod ham, og de har smidt den ud fra deres byer, og de har bekæmpet den. Så kom der en periode, som vi kalder for Fatarat al-Wahi, Fatar al-Wahi, at Wahi den blev stoppet. Og i det her periode, så døde Waraqa bin Nawfal. Men efter Rasul sallallahu alaihi wa sallam blev profet med det her, den her åbenbaring af Iqra, så fik han så stoppede åbenbaringen et stykke tid. Så kom Jibril alaihi salam anden gang med budskab fra Allah. Og den allerførste ting, der blev nedsendt til Rasul sallallahu alaihi wa sallam, det er, ya ayyuhal muddathir, qum fa anzir. Og ham, som er indhyllet i en klæde, står op og advarer folk. Yani, det var den allerførste hukm, ordre for Allah. Med den her ayah, så blev han rasul, så blev han sendebud, fordi det var en ordre for Allah, at han skulle gå ud og gøre hvad? Lad være det her budskab til folk, der er imod ham. Qum fa anzir, stå op og advarer. Hvem skal han advare? Det står der i den anden ayah. وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ. Gå og advare din nærmeste familie. Selvfølgelig Rasul sallallahu alaihi wa sallam, da han blev profet, der havde han fortalt Abu Bakr omkring det her. Han havde fortalt Khadija omkring det her. Han havde fortalt de nærmeste omkring, hvad der skete med ham. Og de troede på, at han var profet. Men efter det, så fik han det her ordre, ya ayyuhal muddathir. Så skulle han lade være budskab videre med det her, med den her åbenbaring, så blev han valgt som et sendebud. Og Rasul sallallahu alaihi wa sallams by, det var hvad? Mekka. Mekka tul Mukarrama. Rasul sallallahu alaihi wa sallam levede i Mekka i den første del af sit liv. De første 53 år, 40 år før Nabuwa, og 13 år efter han blev profet. Og det var en af de bedste steder, og den kæreste steder til Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Det er derfor Rasul sallallahu alaihi wa sallam, han sagde, innaki la ahabbu al-biladi ilay, at du er den mest kæreste land til mig. Walawla anna qawmaki akhrajuni ma kharajtu minki. Hvis min folk ikke havde smidt mig ud af Mekka, ville jeg aldrig have gået ud af Mekka. Så Rasul sallallahu alaihi wa sallams by, det var Mekka, hvor han blev født. Og derefter lavede han hijra til hvad? Medina. Al-Medina. Og det er også blevet berettet for Rasul sallallahu alaihi wa sallam, hvor han sagde, inni la a'rifu hajran bi Mekka, ma laqituhu illa sallama alaihi.
jag kender en sten i Mekka. Hver gang jeg gik forbi den, så hilste den på mig. Og det er en af de ting, som er specialer til Rasul sallallahu alaihi wasallam. Selv sten plejede at hilse på ham, før Rasul sallallahu alaihi wasallam, han blev profet i Mekka. Så Rasul sallallahu alaihi wasallam, han sagde, at jeg kender en sten, som hver gang jeg gik forbi den, så hilsede den på mig. Og kom for andre, stå op og advar hvem? Din nærmeste familie. Og derfor nævner Sheikh Rahimullah, wa ba'athahu Allahu bin nadara. Allah subhanahu wa ta'ala, han sendte ham med al-nadara. Hvad er al-nadara? Med advarsel. Advarsel fra hvad? Fra al-shirk. Og til at kalde til al-tawhid, Allahs enhed. Så Allah subhanahu wa ta'ala, han har sendt ham med et budskab, som han har sendt alle sine bud og profeter med. Det er at gå og advare imod shirk og kalde dem til hvad? At-tawhid. Når vi ser ordet indhar på arabisk, så er det mere en advarsel. Ordet i'lam på arabisk betyder, at man giver besked. Indhar betyder, at man giver besked med advar. Man gør den bange, hvis de ikke adlyder den. Frygte den, gør den bange fra jahannam, for den straf, der vil ramme den i den her verden, og der vil ramme den i den næste verden, hvis de ikke tror og modtager budskabet. Og det er det, Allah subhanahu wa ta'ala, han har nedsendt Rasul sallallahu alaihi wa sallam med indhar, at gå og advare, kum for andre, gå og advare den. Og فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود. Hvis de vender om, hvis de ikke adlyder, så sig til dem, at jeg advarer jer imod en saiqa, en straf, en pinsel, en rystelse, ligesom Ad, de tidligere generationer og de tidligere nationer, Al-Ad og Thamud, de blev til intet gjort. Så indhar, det er en alvorlig snak, og det er at advare imod ashirk. Og når vi siger at advare imod shirk og kalde til tawhid, præcis det samme i samme rækkefølge som det er i shahadatain. Shahada, når vi siger ashhadu an la ilaha illallah, at der er ingen, der har ret til at blive tilbedt undtagen Allah. Men man annullerer alle andre guder, alle andre, der bliver tilbedt. Så det er det, Rasul sallallahu alaihi wasallam blev nedsendt med, at han skulle advare imod alle andre, der blev tilbedt, og så kalde til, at tawhid er tilbedelse Allah alene. Kum for andre, stå op og advare den fra shirk, wa rabbaka fakabbir, og ophøj, eller erklære din herres højhed eller storhed. Wa rabbaka fakabbir. Inden vi kommer til at wa rabbaka fakabbir, så vil jeg også lige sige, at advare imod shirk og kalde til tawhid, det er det, som vi kalder for la ilaha illallah. Og i den her munasaba, så har ulama sagt, at det her, det er en qa'ida, en princip, som vi kalder for at takhliya tasbiqu at tahliya. Takhliya wa tahliya. Takhliya betyder hvad? At tømme noget. Tahliya, at fylde det med noget. Tømme det fra ashirk. Og fylde det med hvad? Tawhid. Et hjerte, der er ikke tomt fra shirk, kan ikke fyldes med tawhid. Det er derfor, at hjertet skal tømmes fra al skrald, al shirk, og fyldes med hvad? Tawhid. Det er ligesom en glas vand, et glas vand. Hvis der er vand i, kan du ikke fylde mere op. Fordi den er allerede fyldt. Du skal tømme den for at fylde frisk vand i. Det samme her. Først skal man tømme hjertet fra alle de ting, som der er af shirk og bid'ah, og går imod
Allahs budskab og fyldte det op med at-tawhid, med Allahs enhed. Det kalder vi for at-takhliya wa at-tahliya. At-takhliya, at tømme, det kommer altid før du fylder noget op, som er at-tahliya. Qum fa andir. Allah subhanahu wa ta'ala har sagt til Rasul sallallahu alaihi wasallam, stå op og advar. Det var obligatorisk for ham at stå op og advar. Og den her, når vi siger, at det var obligatorisk, så det betyder, at han var i sindebud. وَرَبَّكَ فَكَبِّرْ. Og erklære din herres højhed, yani storhed, at lave takbir til din Rab. Hvad betyder at takbir? Yani at ophøje ham med at tawhid, med hans enhed, med Allahs storhed. Det kalder vi for hvad? At-takbir. Som er hvad? I dag, når man siger takbir, Allahu Akbar, hele verden bliver bange. Ja? Har I set ham der fra London, der ikke kunne finde plads i underground? Hvad skulle han gøre? Han sagde, Allahu Akbar. Hele toget var tom. Han var den eneste, der var i underground. Folk bliver bange, når man siger takbir, eller man siger Allahu Akbar. Det er fordi, det er en forkert forståelse, der bliver udbredt. Men Allahu Akbar indbærer rigtig smuk mening. At takbir, det indbærer rigtig smuk mening. Wa rabbaka fakabbir. Og ophøje din herres storhed. Hvordan skal jeg forstå det her? Hvordan skal jeg ophøje min herres storhed? Takbir, det betyder, at man anerkender Allahs rububiyya. At Allah subhanahu wa ta'ala, han er her. Han er den største. Han er stor end alt, der findes. Han er den største. Han er den største af alt, man kan overhovedet tænke om, eller forestille sig om. Og i hans herredom, i hans ejerskab, i hans måde at give risk på, i hans... måde at give liv og død og alt de ting. Allah subhanahu wa ta'ala er meget større end det. Wa rabbaka fakabbir. Det er den ene mening. Den anden mening, det er wa rabbaka fakabbir, at Allah subhanahu wa ta'ala er meget højere, meget større end det, der bliver tilbedt. Tilbed alene Allah. Allahu Akbar. Det er derfor, at man starter sin salat med Allahu Akbar. Allah er meget større end alt andet, der bliver tilbedt uden over Allah. Så det er, det andet det er, at rettighed til at blive tilbedt, det tilhører kun den højeste Allah, Jalla Jalala. Man kan kun underkaste sig Allah subhanahu wa ta'ala med sin tilbedelse. Og den tredje mening med at takbir, det er, wa rabbaka fakabbir, yani at Allah subhanahu wa ta'ala, han er stor end alle navn og egenskaber og alle de ting, som vi taler om. Alle de gode navn og egenskaber, det tilhører den største, den store skaber, Allah Jalla Jalalu. وَلَهُ الْمَثَلُ الْأَعْلَى. For ham er den største eksempel. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْأَعْلَى. Han siger, وَلَمْ يَكُلْ لَهُ كُفُوًا أَحَدْ. Der er intet lige Allah Jalla Jalalu. Og هَلْ تَعْلَمُ لَهُ سَمِيَّ. Kender du nogen, der er på hans niveau, på hans lige? Nej. Subhanallah. Så det betyder, at man ophøjer Allah i hans navn og egenskaber over alt det andet, der findes. Wa rabbaka fakabbir betyder, den fjerde mening, det betyder, at man ophøjer Allah i hans qada wa qadr. Alt det, som han har skabt, der er en meget større mening med bag hans skabelse, hans måde at lave hele verden på. Bag hans qadr, bag hans skæbne, er der en meget større hikma og visdom. Måske kan vi ikke se det, eller vi ikke kan forstå det. Wa rabbaka fakabbir, ophøj din her i at forstå, at der er meget større mening med alt det, som vi ser. Og den sidste og femte betydning af takbir, det er, at wa rabbaka fakabbir, ophøj Allah med hans ordre, med hans sharia, med hans awamir, med at underkaste sig Allah subhanahu wa ta'ala's din. Wa rabbaka fakabbir. Når man siger at ophøje din Rab,
Ça peut être sur l'aile qui a fait ça. Subhanallah. Ça fait seulement un rang de voile qui est là. Hvorfor skulle man være bange for Allahu Akbar? Det er uvidenhed. Så når vi siger at takbir, Allahu Akbar, Allah er større end alt det, som man kan forestille sig, at man ved. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han er den eneste og største herre, man kan tilbede. Allah subhanahu wa ta'ala har den største eksempel og den bedste navn og egenskaber. Og der er en større mening bag Allah subhanahu wa ta'ala skabelse og skæbnen. Og man ophøjer Allah ved at underkaste ham, ved at tilbede ham i det, som han har beordret os. Og det er en sharia, som han har nedsendt til os. Det er derfor, det er blevet muslimernes shi'ar. Shi'ar, ved I hvad det er? Ritual. Noget af det vigtigste blandt muslimer, det er at takbir. Det er derfor, man begynder sin salat med Allahu Akbar. Allah er størst. Der er intet større end ham. Man står for en kongernes kong, den største herre, Allah Jalla Jalala. Derfor i sin salat hele tiden laver man takbir. Og alle de her meninger med takbir, det kan man forstå for Al-Quran Al-Karim. Og alt det her, det har beviser, men det er ikke tid for os at gå i dybde med det her. Men hver gang, når I ser ordet takbir i Quran al-Karim, så kan I se, enten har det betydning af tilbedelse, eller har den betydning af hans herredom, eller hans navn og egenskab, eller det har noget at gøre med hans skæbne, eller det har noget at gøre med hans sharia. Wa rabbaka fakabbir, at ophøje ham med hans tawhid, som Sheikh Rahimahullah har skrevet. Og وثيابك فطهر او رنس dit tøj, yani hold dit tøj rent. Hvordan skal det forstås? وثيابك فطهر, det er som Sheikh Rahimahullah mener, وطهر اعمالك من الشرك, rens din handlinger fra ashirk. Ashirk, det er urenhed. Så rens din tøj fra eller din handlinger fra ashirk. Og hvordan kan vi forstå ordet, hvad hedder det, thiabak, thiabak er fatahir, thaw. Thaw betyder hvad? Tøj. Det er, som man har på. Og thaw bliver kaldt for thaw, fordi at det går tilbage til ejeren. Yani, jeg ejer den her digitasha, det går tilbage til mig. Ligeledes mine handlinger, det er noget, jeg ejer. De handlinger går tilbage til mig, om det er gode eller dårlige. Og derfor kalder man handlinger for athaw. Det kan også betyde på den måde, at athiyab, tøj, det er noget, som når det tilhører en, så er det fastlagt en. Det går sammen med den her person. Det er hele tiden sammensat med den her person. Tøjet, det bliver sammensat med den her person. Ikke også? I har aldrig set en person gå, og hans tøj bliver tilbage. Nej, vel? Når han går, han går med sit tøj også. Ikke også? Ligeledes ens handlinger. Det er også noget, der er sammen med den her person. Det er også altid sammen med et menneske. Når man udfører gode gerninger, det er sammen med ham. Når man udfører dårlige gerninger, det er også sammen med ham. Det er derfor Allah subhanahu wa ta'ala, han siger i Quran al-Karim, وكل انسان الزمناه طائره في عنقه. Vi vil få hans handlinger til at være på hans nakke eller på hans hals. Og det vil være med ham for evighed. وثيابك فطهر. Og jeg sagde, at handlinger bliver kaldt for athiyab, fordi enten er det sammen med den her person hele tiden, eller fordi de går tilbage til deres ejer. Så for thiyabak for tahir, yani at rense dine handlinger fra ashirk. Vi kan også se, at thiyabak for tahir, at rense dine handlinger fra urenhed,
det kan vi se os med den kommende ayah. Fordi Allah subhanahu wa ta'ala siger, "Wa rujza fahjur." Og du skal forlade alt det, som der bliver tilbedt for uden Allah. Rujz, det er afguder. Afguds dyrkelse, den skal forlades. Asnam eller authan, begge ting. At man skal holde sig, man skal have afstand fra dem, man skal gå væk fra de her ting. Det har to tafsir. Enten kan det betyde, at når man skal bede, så skal man rense sit tøj. Det kan også forstås med det, som nogen mufassirin de siger. Og det kan også være at holde dine handlinger rent fra shirk, som det er i den her tafsir. Sheikh rahimahullah, han har nævnt og udvalgt den her tafsir, at holde dine handlinger rent fra shirk, fordi at det har noget at gøre med den ayah, som er før det, og den ayah, som er efter det. Det er en sammensat betydning, mening ved de her ayat. Derfor han har valgt den her tafsir i forhold til rujza fahjur, at rens, at holde dig væk fra rujz. Hvad er rujz? Som jeg sagde, det er asnam. Hvad er sanam? Statue. Statue, det er en, der har et form. Ikke også? Alle de ting, der har en form, et billede, det kalder vi for hvad? Sanam på arabisk, ikke også? Statue. Om det er, og det bliver tilbedt for uden Allah subhanahu wa ta'ala. Om det er en planet, eller en sol, der har en ansigt, eller en jinni, der har 1000 ben, eller det kan være en tyk mand, der sidder der, eller det kan være et træ for den sags skyld, eller lignende. Ikke også? Alle de her ting, det kalder vi for hvad? Sanam. Hvad angår wathan? Wathan, det betyder noget, der ikke har et billede, men det bliver tilbedt. Det er derfor Allah sender bud til Allahu alayhi wa sallam har sagt: "Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad." Og Allah subhanahu wa ta'ala, lad være med at lave min qabr en grav som en wathan, der bliver tilbedt. Wathan, det er noget, som vi kalder for noget, der bliver tilbedt, men det har ikke et form. Så Rasul sallallahu alayhi wa sallam, det er ikke ligesom en ansigtform, eller en hest, eller en dyr, en ko, eller en mus, eller hvad nu folk de tilbyder. Alle de her ting, der har en sura, en form, det kalder vi for as-sanam. Det, som der ikke har en sura, det er bare en krav eller lignende, det kalder vi for wathan. Ikke også? Så forskel på sanam og wathan. Men nogen mener, at wathan, det er mere generelt. Det betyder både det, der har sura, og det, der ikke har sura. Hvordan kan vi bevise det? Fordi Rasul sallallahu alaihi wasallam eller Ibrahim alaihi salam, han sagde: "Innama ta'buduna min dunillahi awthana." At I tilbeder wathan, awthan. Det er flertal for wathan. At I tilbeder for uden Allah, hvad tilbeder I? Awthan. "Wa takhluqunahu ifka." Og I selv skaber den med batil. I har selv lavet den. Og det er dem, som I tilbeder. Med den her ayah, så kan man bevise, at wathan, det kan både være noget, der har form, og noget, der ikke har form. Så wathan er mere generelt, men sanam er kun en, der har form. Og det er også det, der er mest korrekt forståelse af ordet sanam og wathan. Og rujza her, det betyder sanam. Og når Allah subhanahu wa ta'ala, han advarer imod at tilbede af sanam, så advarer han os at tilbede al-wathan. Hvorfor? Fordi årsagen er den samme. Årsagen er en, og det er at tilbede andre ved siden af Allah jalla jalaluhu. Så begge handlinger er forkert, om man tilbeder den ene eller det andet. Og det her, det tog Rasul sallallahu alaihi wa sallam 10 år til at kalde til at tawhid. Rasul sallallahu alaihi wa sallam, efter han fik budskab fra Allah, brugte 10 år til at kalde folk til hvad? At-tawhid. Det var det eneste budskab, han havde kaldt til. Og det var et budskab, som han skulle kalde til. وَأَنْذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ. Allah subhanahu wa ta'ala, han sagde direkte til Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, advar de nærmeste familiemedlemmer at kalde dem til tawhid.
Og på det her tidspunkt, alle de her 10 år, der var ingen andre handlinger, udover at kalde dem til hvad? Tawhid. Der var ikke as-salah, der var ikke az-zakah, der var ikke faste. Men der er nogen, der mener, og der var heller ikke noget, som der er haram, for eksempel khamr. Det var ikke haram på det værende tidspunkt. Zina var ikke haram. Riba var heller ikke haram på det værende tidspunkt. Men det eneste handling, som Rasul sallallahu alaihi wasallam kaldte til i 10 år, det var at-tawhid. Der er nogen ahlul ilm, der er nogen lærte, mener, at der var en anden handling ud over kald til at-tawhid, det var as-salah. 2 gange om dagen. En om morgen og en om aften. Hvordan ved vi det? Fordi Allah subhanahu wa ta'ala, han siger i Quran al-Karim, وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ قَبْلَ تُلُوعِ الشَّمْسِ وَقَبْلَ غُرُوبِهَا. Og den her ayah, den kom før Rasul sallallahu alaihi wasallam hijra. Det vil sige, at du skal bede til din Rabb om morgen og om aften. Før morgen bryder, og før aften og natten kommer. Det vil sige, at det var fajr og maghrib salat. Det var de 2 salat, der var før Rasul sallallahu alaihi wasallam fik hukum og ordre for Allah subhanahu wa ta'ala, at salat 5 gange om dagen er fard. Og de nævner den her ayah som et bevis. 10 år i træk har Rasul sallallahu alaihi wasallam kaldt til hvad? Tawhid. Det var den eneste hukum. Efter 10 år uriza bihi ila sama. Rasul sallallahu alaihi wasallam fik en gave for Allah. Det er, at han blev løftet op til himlen. Mi'raj, som vi kalder. Det er noget, som vi kalder for Isra wal Mi'raj. Det skete 3 år før Rasul sallallahu alaihi wasallam lavede hijra. Efter 10 år, da han var profet, efter 10 år, så fik han den her gave for Allah subhanahu wa ta'ala, hvor han Laylatul Mi'raj, hvor han gik fra Mekka til al-Bayt al-Maqdis i al-Quds, og derfra blev han løftet op til himlene, hvor man helt op til 7. himmel, hvor man kunne høre Tasriful Aqlam, pennene af englene, de skrev, og så kom han tæt, så tæt på Allah subhanahu wa ta'ala, at han så Allah subhanahu wa ta'alas nur. Og den eneste person, der har fået den her gave for Allah, det er vores elskede profet sallallahu alaihi wasallam. Han blev spurgt i en hadith, at har du set din Rab? Så sagde han, ra'aytu nura. Jeg så nur. Jeg så lyset. Eller han sagde i en anden hadith, nurun anna yurah. Han er nur, hvordan kunne jeg se ham? Og så var den hijab, som der er mellem mennesket og hans skaber, Allah Jalla Jalalu. Så tæt på Allah Jalla Jalalu var Rasul sallallahu alaihi wasallam. Og det er den største ære nogensinde, nogen menneske, der har fået for Allah subhanahu wa ta'ala, at Allah subhanahu wa ta'ala tog ham op til ham over den 7. himmel, og han så Jannah den nat, han så nar, ilden den nat, på den samme nat, og hvor man ikke kan komme til det der, hvor Rasul sallallahu alaihi wasallam han kom til. For en himmel til en anden himmel, 500 års afstand, og derfra den næste til 500 års afstand, og så videre og så videre. Men Rasul sallallahu alaihi wasallam gjorde det på en nat. Han gik op og så alle de ting, og kom til Allah subhanahu wa ta'ala, hvor Allah subhanahu wa ta'ala, han gav ham de her 5 as-salah. Og så kom han tilbage, stadigvæk var hans seng varm. Subhanallah. Det er, som vi kalder for, al-mi'raj. Og Allah subhanahu wa ta'ala har nævnt det i surah Isra. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylam min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla. Prist er den, som fik sin slave, sin tjener, til at gå fra om natten, fra Masjid al-Haram til Masjid al-Aqsa. Og der er rigtig mange andre detaljer, som vi ikke har tid til at diskutere her. Så Rasul sallallahu alaihi wa sallam gik fra Masjid al-Haram til Masjid al-Aqsa. Og derfra til himlen.
Og folk, de undrer sig. Hvorfor skulle de ikke undre sig? Dengang havde man ikke andre ting, transportmidler ud over heste, kameler og lignende. Men Allah subhanahu wa ta'ala gav Rasul sallallahu alaihi wa sallam en bestemt transportmiddel, som er hurtigere end den her saruch, eller raket, der går op på himlen, op til månen. Hurtigere end det, der hvor Rasul sallallahu alaihi wa sallam kunne se, det er der, hvor hans næste skridt ramte. Det hed hvad? Buraq. Og Rasul sallallahu alaihi wa sallam gik derfra til Bayt al-Maqdis, og derfra til sin syvende himmel, og så kom tilbage til Mekka, mens hans seng var stadig varm. Og furida alaihi as-salawat al-khams. Det der op på syvende himmel. Subhanallah. Det viser også status af den her hukm as-salah, hvor vigtig den er, at al ahkam, de kom ned på jorden med as-salah. Da Rasul sallallahu alaihi wasallam gik op til Allah, Allah subhanahu wa ta'ala beordrede ham at lave as-salah 5 gange om dagen. Og Allah subhanahu wa ta'ala havde beordret ham til at lave fard as-salah 5 gange om dagen. Wa salla fi Makkah 3 sinin. Så efter det havde Rasul sallallahu alaihi wasallam bedt as-salah i Makkah hvor mange år? 3 år. وبعدها امر بالهجره الى المدينه اتيا افتر بلو هان بيوردت سي الى هجره المدينه المنوره سا هان بيت افتر سين بروفيتي 10 11 و 12 år i Mekka og den 13. år der lavede han hijra til Medina til Munawwara om hijra der vil vi sige at det tager vi næste gang bi idhnillah tabarak wa ta'ala må Allah subhanahu wa ta'ala give os tawfiq. الله سبحانه وتعالى بلنا أسألكم وصلى الله تبارك وتعالى على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. للتطوع غير لا جاب صدق إحساس وإحنا نحب الخير الخير ونقدم لنا نحب الخير ونقدم للناس يبقى التطوع غير لا جاب صدق إحساس